velkommen til rallyspil heroppe i Juelsminde, og det brummer lige lidt her i baggrunden, kan jeg se. Men vi er faktisk ved at være klar til at komme ud og køre vores første heat. Jo. Prøven heroppe er meget i modsætning til Aalborg, så er der vildt snævert. Der er ikke super meget fart på, men til gengæld er den teknisk udfordrende. Så vi kommer til at arbejde, og noterne de skal gå stærkt herinde, Peter. Der er sådan noget 50, 70, 100 meter hele tiden, så skal der ske noget nyt. Og dem kører man forholdsvis hurtigt. Men i hvert fald så giver vi den fuld smadret fra første meter. Det er simpelthen teamens motto, det er fuld gas fra første meter. Så fik vi faktisk lige kørt første heat her, og det gik faktisk ret godt. Vi skulle selvfølgelig lige i gang derinde, og der er stort set ingen transport her fra servicepladsen og hen til service, så vi har kolde bremser og iskolde dæk, når vi kører ind. Og det kunne vi godt mærke på første prøve. Der russede dem noget, da vi kørte ind igennem svingene. Men alt i alt synes jeg faktisk, at prøven gik ret godt. Der er meget trafik derinde. Vi måtte lave en del overhalinger derinde. Men som det er lige nu, der kører vi, jeg tror vi var 23 generelt ud af de 110 startende mandskaber, så det kan vi godt være godt tilfreds med indtil videre.
allerede i gang med tredje heat, hvor banen lige blev vendt om, og så er vi i gang med at udlufte bremser nu. Så kom vi igennem vores rallysprint heroppe i Juelsminde, og vi har kørt 4 gode heat. Det er gået rigtig godt for os. Vi er faktisk rigtig godt tilfreds med dagens præstation. Vi kørte en lille smule skævt her til sidst, men der skete ikke noget. Tæt på barrieren, Peter. Så du det her? Ja, du så det godt. Men slutresultatet her er 5'er i klassen. En klasse 10, som er virkelig hård. Der er sgu nogle drenge, der kører noget stærkere, end vi gør. Der skal vi lige spise lidt mere havregryn. Ja, det skal vi sgu. Men alligevel så kører vi ind som 21'er generelt i det her store felt, så det er vi faktisk ret stolte af.